Året er 2016. Verden ser på ikke en rakettopskydning, ikke en fodboldfinale, men et enkelt brætspil kaldt Go. En 18 år gammel sørkoreansk mester, Lee Sedol, sidder foran en maskine, AlphaGo, lavet af DeepMind fra Google. I århundreder blev Go anset som den ultimate testen på menneskelig intelligens. Men denne gang vandt maskinen. Verden er i chok. En datamaskine har netop besejret et af de mest brillante sinde i menneskeheden. Dette var ikke bare en sejr i et spil. Det var et tegn. Æraen for kunstig intelligens havde virkelig begyndt. Du ser, i flere 10 år blev skak ansat som det ultimate spillet for intelligens. Men Go, det er mye mere komplekst. Et af de første 2 trækkene i skak er det omtrent 400 mulige positioner. I Go er det 129.000. Faktisk er antallet mulige Go-spil større end antallet atomer i universet. Så kompleks er det. Så når Googles AI besejrede verdensmesteren, var det ikke bare en sejr. Det var en åbenbaring. AlphaGo fra DeepMind blev symbolet på menneskehedens fremgang inden AI. Og bag alt dette stod et selskab med alt. Google. Tusindvis af milliarder i kontanter. De bedste forskerne på planeten. Og et datarige større end nogen nation. Men bare nogle år senere blev Google besejret. Ikke af Apple, ikke af Meta, men af et lille ukendt selskab, ledet af en mand ved navn Sam Altman. Når Google havde al magt, al talent og alle data, hvordan klarede Sam Altman og hans lille team i OpenAI at overvinde dem på deres eget spil? Svaret ligger i det Google frygtede mest. Du ser, i 2017 publicerede Googles forskere et af de vigtigste papirerne i AI-historien. Attention is all you need. Denne artiklen introducerede Neural Transformer-arkitekturen. Grundlaget for GPT-modellene, Gemini, Claude og næsten all AI i dag. Men på den siden skønte de fleste ikke, hvor kraftigt det egentlig var. Før Transformers led AI af korttidsmindetab. Den kunne bare huske nogen få ord om gangen. Når den læste næste ord, havde den allerede glemt det forrige. Som en person med hukommelsestab, som prøver at læse en sætning. Transformers ændrede det for altid. De kunne processere alle ordene samtidig, forstå forhold og mening. For første gang kunne AI virkelig forstå konteksten. Det var øjeblikket, da Google opfandt planen for moderne AI. Og derefter gjorde de ingenting. Hvorfor? Fordi Google ikke bare var et AI-selskab. Det var et selskab med tillid. Hver dag går 5,5 milliarder søg gennem Google. Og de tjener mere end 90 milliarder dollar årligt bare på annoncering. Et fejlsvar, et farligt eller upassende svar fra AI, kunne ødelægge den tilliden på en dag. Tænk dig dette. Hvad ville ske, hvis Googles chatbot gav et dårligt medicinsk råd? Eller sagde noget racistisk? Eller afslørte noget farligt? En enkelt fejl kunne føre til søgsmål, protester og til og med myndighedshandlinger. Så i stedet for at lancere et nyt, vågalt AI-produkt, spilte Google det trygt. De skrev artikler, holdt præsentationer og bevægede sig langsomt. Og det var der Sam Altman så muligheden. I et lille kontor i San Francisco satte Sam Altman og en håndfuld ingeniører og læste hvert AI-papir Google havde publiceret. De havde ikke et budget på milliarder af dollar. De havde ikke globale datacentre. De havde ikke et sikkerhedsnet, men de havde noget, som Google ikke havde. Ingenting at tabe. Filosofien til Sam Altman var enkel. Bevæg dig raskt. Tag risiko. Slip produktet. Så mens Google nølte, handlede teamet til Sam. De byggede videre på Googles forskning, trænede sine egne modeller og tog spranget. I november 2022 lancerede OpenAI ChatGPT. AI-en, som Google frygtede at lancere. Og det, som skete derefter, ændrede verden. På 5 dage nåede ChatGPT 1 million brugere. På 2 måneder, 100 millioner. Det blev den raskest voksende forbrugerapplikationen i historien. Studenter, professionelle, udviklere, alle ønskede at snakke med denne nye maskine. For første gang føltes AI menneskelig. Men ChatGPT kom ikke ud af det blå. Rødderne kan føres tilbage til 2015, til et privat middagsselskab på Rosewood Hotel i Silicon Valley. Siddende rundt bordet var nogen af de mægtigste tankerne inden teknologi. Elon Musk, Sam Altman, Greg Brockman, Ilya Sutskever og Peter Thiel. Alle delte en frygt, at DeepMind fra Google skulle blive for mægtig, og at et enkelt selskab kunne ende op med at kontrollere fremtiden for menneskelig intelligens. Så de bestemte sig for at bygge et alternativ. Et non-profit AI-laboratorium med en mission. At gøre AI tryg, åben og tilgængelig for hele menneskeheden. De kaldte det OpenAI. Elon lovede $1 milliard. Ideen hørtes perfekt ud. Ingen aktionærer, ingen grådighed, bare videnskab. Men i løbet af nogle få år kollapsede alt. I 2017 begyndte OpenAI at gå tom for penge. De havde brugt millioner på skykomputation, mens DeepMind var støttet af Googles ubegrænsede budget. Elon Musk ville, at OpenAI skulle være med for fortjeneste under hans ledelse. Men styret nægtede at give ham kontrol. Så Musk forlod og trak tilbage finansieringen. Senere sagde han, jeg er grunden til, at OpenAI eksisterer. Men på den tiden kunne hans afgang næsten have dræbt selskabet. I 2019 var drømmen om $1 milliard reduceret til bare $130 millioner i faktiske midler. OpenAI var bare uger under konkurs.
Det var da Sam Altman gjorde sit dristigste træk. For at overleve gjorde Sam OpenAI til et begrænset profitselskab. Investorer kunne tjene op til 100 gange investeringerne sine, men ikke mere. Alt over det ville gå tilbage til missionen uden fortjeneste. Denne strukturen tiltrak seriøse investorer, og til slut kom redningen fra Microsoft. I 2019 investerede Microsoft $1 milliard i OpenAI, så andre $10 milliarder i 2020. Pludselig havde OpenAI tilgang til de enorme datacentrene til Azure, og nok finansiering til at træne de største modellerne i verden. Med det blev ChatGPT og GPT-4 født, og Googles dominans i et 10 år blev brudt. I dag har OpenAI mere end 800 millioner brugere. Det har transformeret måden, vi lærer, skaber og jobber på. Men krigen er ikke over. Fordi Google har kommet tilbage stærkere end nogen gang med Gemini. Anthropic har Claude, Kina har DeepSeek, og AI-racet har aldrig været mere intenst. I mellemtiden står OpenAI over for sine største udfordringer så langt. Høje databehandlingskostnader, interne spændinger og global konkurrence. Spørgsmålet nu er, vil Sam Altmans vision overleve stormen, han selv var med på at skabe? Fremtiden til OpenAI afhænger af én ting. Om de kan holde sig foran, ikke i magt, men i hensigt. For sandheden er, AI er ikke bare et værktøj, det er en ny form for intelligens. Og et af hvert som disse systemer bliver mere intelligente, raske og kapable, vil beslutningerne taget af nogen for mennesker, som Sam Altman, Sundar Pichai og Elon Musk. Forme skæbnen til milliarder. I 2016, AlphaGo besejrede et menneske i Go. I 2022, ChatGPT lærte maskiner at snakke som os. Og i 2025, det virkelige spørgsmålet er ikke hvem som vinder AI-racet. Det er om menneskeheden kan holde trit.